Där ser vi välkommen till de goda nyheter. Vi ska bringa gott nytt. Och vi har något väldigt gott att bringa. Jesus, han var den som kom med de goda nyheter från Gud. Han kom för att förlige människor med Gud. Och vi ska arbeta med det. Och det kan vi göra på många olika måter. Alltså något av det som Jesus han ofta brukte i sin tjänste, det var att han först gick runt och helbredde de syge, och så därefter så talade han så till människor om omvändelse och det nya liv och Guds rike på jorden. Och så undervisade han för övrigt i massevis av timmar. Och det var egentligen också något av det som Jesus sa att hans disciple skulle göra när han nu var taget tillbaka till himlen, så skulle hans disciple så liksom gå runt och göra det samma. Så han säger till dem, nu ska ni gå ut, och när ni så kommer till en by, så ska ni först helbrede de syge, och ni ska kaste ut de onde ånder och eventuellt uppväcka någon döde. Och när ni så är färdiga med det, så ska ni säga Guds rike är kommet nära. Och det tror jag är en väldigt god rekkefölje, och vi ska pröva på att praktisera den. Jag prövar på det i min tjänste. Vi ska ta med nu till ett möte som var här i Danmark. Och det var netop ett möte där vi liksom först helbredde de syge, och så därefter förkunnade vi vägen till frälse. Och vi ska pröva att ta något med från det möte. Jag ska lige säga till inledning att för det här inslaget kom, så hade det varit den första som kom fram till förbön. Hon upplevde att smärten totalt försvann i sin rygg. Den nästa som kom till förbön var en som upplevde att hon hade ett förskutt haleben plus en diskopalaps i ryggen. Och hon upplevde alltså vid ett smäll simpelthen att det här det satte sig på plats med en enda gång. Och en hade smärta i händerna och de försvann. Och så kommer vi så till ett par stycken nu här. Och jag ska pröva att därefter så ska jag pröva att förklara lite av sammanhangen med vad det är det sker här. Så vi får bara lige sån ett litet inslag från ett möte av. Och nu sätter du alla dessa ting på plats som är skadet. Ja. Og så alt det der skade, disse forskellige sygdomme, du sætter det på plads i Jesu Kristi af Nazarets navn. Sæt det på plads nu i Jesu Kristi navn. Og i Jesu Kristi af Nazarets navn. Og disse hænder bliver helbredt nu i Jesu Kristi navn. Og på grund af Jesu blodskraft i Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Ja, ja. Og bliver Guds kraft kommer over dig i hvert fald, så der er sikker på, at Gud gør noget. Ja, ja, amen. Gud virker på dig, så der sker nogle ting. Ja, amen. Og du vil gerne danse tango. Ja, men der må du køre stolen lidt ud her, så du kan komme til at danse tango. Ja. Ja, men der står op og danse tango så. Ja, det skal du da. I Jesu navn. Så danser vi tango. I Jesu navn. Ja, i Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Lad os bede alle sammen. I Jesu navn. Bliv helbredt nu i Jesu Kristi Nazarets navn. På grund af Jesu blodskraft. Ja, amen, halleluja, halleluja, halleluja. Amen, halleluja. Kan du prøve at forklare lidt, hvad er det, der har været galt med benene? Blodprop. Det er blodprop, ja. Ja, men der skal vi bede blodet cirkulere normalt nu i Jesu Kristi navn. Blodet, kom så i gang. I Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Ja, det hjælper på blodet, hvis du hopper lidt også. Ja, ja, ja. Ja, der kan du se, det kommer.
Det kommer. Ja. Ja, amen. I Jesu namn. Ja. Amen. Halleluja. Halleluja. Ja, amen. Halleluja. Halleluja. Ja, lad os gå en tur. Nu er det langt til at sige, at jeg har danset tango sidst, så jeg ikke husker, hvordan det er. Men, lad os nu en musik til jer. Okay, det kan da. Vi kan gå en tur. Halleluja. I Jesu navn. I Jesu navn. Halleluja. Halleluja. I Jesu Kristi navn. Amen. Vi går en tur tilbage igen. Halleluja. Halleluja. I Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi navn. Halleluja. Halleluja, amen, halleluja, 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 Jesu namn. Ja, amen, amen, det skal være, halleluja, det tager en tur, det går en fint. Nej, jeg vil ikke sidde. Vil du hen og sidde? Ja. Ja, vi er tilbage igen. Jeg skulle bare vise dig lidt af det her. Vi, som sagt, så har vi i det møde her oplevet forskellige vældig direkte og synlige mirakler. Og som jeg tidligere har forklaret også, så er det samtidig, at det sker på lidt forskellige måder. Jeg skal prøve at give en illustration allerførst og fortælle lidt. Det var et møde, jeg var på nede i Indien. Så kom der en person op til mig, og det var en dreng, jeg tror sådan i 12-14 års alderen. Og han havde en skade på det ene øje, og det var altså en anden dreng, som havde ramt med en pil eller en kæp eller noget. Og lægen sagde, at øjet var dødt, og det kunne aldrig nogensinde komme til at fungere igen. Så bad jeg for ham, og da jeg havde bedt første gang, så kunne jeg ikke se nogen forandring, og det kunne han heller ikke. Så bad jeg for ham en gang mere, og jeg kunne stadigvæk ikke se nogen forandring. Det kunne han heller ikke. Og så kom jeg i tanke om, at jeg tidligere, netop når det drejer sig om øjnene, så havde jeg tidligere bedt flere gange for den samme person, og så var vedkommende, så blev han helbredt alligevel. Så jeg bad tredje gang for den her dreng, og efter at have bedt for ham tredje gang, så fik han sit syn igen, også det øje, som var skadet, altså dødt, og han ikke kunne se med. Det, der var sket med den dame, vi så her i rullestolen, det var, at hun havde været på et... Altså først så havde hun været fuldstændig lam, så hun kunne ingenting af nogen som helst slags. Så var hun gået på et møde ved en anden prædikant, som bag for de syge, og der var livet kommet tilbage i hele den ene side, sådan at den nu fungerede. Og hun kunne bevæge den arm, hun demonstrerede det lidt for mig, og sådan. Og, så hun er sådan ligesom fået vældig tro. Hun har sin hjemmehjælper med, så hun var jo ligesom vidne for hende også. Det skulle jeg sådan høre som om, at ja... Ja, nu skulle jeg, hvis der er jo sådan et hjemmehjælper, og de skal jo ikke sådan følge patienterne i fritiden, og det havde de heller ikke, de havde ikke fulgt sig af det ud, nemlig, for hjemmehjælperen sagde, at vi kan jo ikke sådan gå ud sammen, jo, men tilfældigvis så kommer vi altså lige på samme ø, altså. Så det havde de altså aftalt, at de skulle mødes der. Men i hvert fald, hun har altså været på et tidligere helbredelsesmøde, for øvrigt ved den kendte forkynder Andy Fon. Og der var hun altså blevet fået førligheden tilbage i den ene arm og i den ene side, som ellers var helt lam. Og men hun har ikke kunnet gå. Så jeg havde ikke sådan den her helt sådan mirakuløse, klare fornemmelse af, at nu skete det ligesom et eller andet. Men jeg hørte bagefter, så fortalte hun til sin hjemmehjælper, ja, du ved, så meget har jeg aldrig kunnet gå. Altså, hun gik en tur frem og tilbage over gulvet der med mig, og hun gik jo sådan set nogenlunde. Det var vanskeligt at beregne, hvor meget der var sket, men jeg hørte bare, hun sagde det der til sin hjemmehjælper. Ja, du ved,
Det är så meget har jag aldrig kunnat gå. Hon har, så hon fick en form för förlighet tillbaka i hennes lemmar. Lite senare så ska vi faktiskt se henne igen här i det samma program. Och där ska vi se faktiskt att så ber jag nämligen för hennes ben. För hon har konstaterat att hennes, det var olika längder på hennes ben. Alltså höfterna var förskutt. Och så ber jag för hennes ben. Och de blir faktiskt sådan att de blir lika lång. Så benet växer ut. Vi kunde för övrigt gott pröva att ta det nu här. Det är alltså från samma möte, men lite senare i mötet. Det var inte i samma förbindelse kan man säga, men lite senare i mötet så bad hon om förbön en gång mer. Det ska vi lige pröva att ta med. Halleluja! Jag skulle visst hålla det helt nöjaktigt nu här. Att det är en cirka 1,5 centimeters forskel. Så ska vi inte be Gud om att rätta det ut så. Jesu Kristi Nazarets namn, kom på plats nu. I Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi Nazarets namn. I Jesu Kristi Nazarets namn, ja. Det är lite stiv, men nu kommer det i hvert fall. Nu kommer det. 1 millimeter tillbaka nu. Ja. Nu är det det i hvert fall. Ja, amen. Så ett mirakel skete där i hvert fall. Ja. Amen. Halleluja. Halleluja. Ja. Ja, det var bara för att vi också kunde se det. Hon hade sån sett en väldigt tro för att hon skulle bli fullständigt frisk. Och jag visar in i det här för att du som måske har upplevt allerede, det är ju många som går till förbön i olika sammanhang, men du som måske allerede har upplevt det och måske inte upplevt en full utfrielse från sjukdom på en gång, så ska du veta det att Gud han verkar på lite olika måter. Alltså för det första så verkar Gud med helbredelse. Ordet helbredelse, det betyder egentligen att sjukdomen omvänder sig. Det vill säga den vänder om och går den annan väg. Så väldigt ofta som förleden där jag mötte en som tidigare jag har bett för tidigare som sa att hon sist gång jag bad för henne så var hon blivit helbredd för kräft. Det såg jag ju inte något om där jag bad för henne den gång. Men hon fortalte i löpet av 2 uger så var hela såret, det var faktiskt någon hudkräft som liksom ätste sig in i huden. I löpet av 2 uger så var det så försvunnet. Nu har hon bara ganska lille bitte nästan säga ett minnesmärke från den gång av, men nu var det gått flera år och hon var alltså fullständigt fri för kräft. Men det tog alltså ett par uger. Och för henne här så hade det alltså tagit lite tid, det var inte så väldigt lång tid sedan hon hade varit på det annat möte där, men där var hon så alltså blivit helbredd i den ena sidan och i armen, och så bad vi så för henne, så nu kom det så meget styrka i benen så hon kunde gå på dem. Och så till sist så skedde det så det att hennes höfter kom på plats och benen vuxit ut så hon inte skulle gå skev på sina ben mer. Det är faktiskt en väldigt viktig ting den där också. Jag hade egentligen själv det problem en gång att jag kan huska speciellt jag har ju inte gått i kyrka hela mitt liv. Den gång jag var ung så kände jag inte något till Gud och så gick jag till bal och på dansegolvet och så skulle man ju fylla tritt med pigerna och någon gång skulle man också ha sån spacera en tur med dem bagefter och sådana ting och så kan jag huska jag var lite flå över det var en där sa till mig jag syns du halter på det ena ben och det var faktiskt riktigt det gjorde jag haltet för att det ena ben var kortare än det andet så en dag det var så en del senare i livet hvor jeg var blevet 20 år, og jeg har fået taget imod Jesus som min frelser. Og en dag så gik jeg selv på sådan et helbredelsesmøde.
hvor der blev bedt for syge. Og så gik jeg frem og blev bedt for. Og han bad så netop for det, så mit ben voksede ud, hofterne kom på plads. Og den dag, hvor jeg gik hjem fra det møde af, der gik jeg altså ikke for at skulle følge nogen jenter hjem, men jeg gik helt for mig selv. Men så det ben, som tidligere havde været for kort, det stødte ligesom imod asfalten for hver skridt, jeg tog, fordi at jeg havde ikke rigtig vendet mig til den nye kropsstilling. Men i hvert fald så skete det, at mit ben var vokset ud, og det var nok en stor hjælp til, at jeg senere hen blev helbredt i min ryg, og at min svage ryg, som jeg har haft i mange år, at den ikke vendte tilbage igen. Jeg havde den oplevelse her for en cirka 27 år siden, så havde jeg den oplevelse og også at gå på et andet helbredelsesmøde. Jeg har faktisk været vældig heldig med det. Men der var det en anden prædikant, der bag for mig, og så kom han netop ind på det her med sygdomme, som går fra generation til generation. Så det, at jeg havde en svag ryg, det havde jeg faktisk vendet mig til, fordi det havde min far og min bedstefar også, og min datter havde for øvrigt også, så det var jo helt naturligt jo. Men så talte han netop om det der med sygdomme, som går fra generation til generation, at dem kan man bryde i Jesu navn. Og så sagde han for noget meget interessant, veldig specielt. Han sagde, i dag så er det ingen, der skal fortælle mig, hvad de fejler. De skal bare komme op til forbøn, dem der vil blive helbredt, så vil Gud selv give mig navnet på den sygdom, jeg skal bede for. Og sagt, som sagt, så gjort, da jeg kom frem, så bad han ganske rigtigt for min ryg, og den blev helbredt. Og nu har det altså holdt i 27 år, så det er jo ganske grundigt gjort i hvert fald. Så man skulle næsten tro, det var Gud, der havde gjort det. Og det var der nu født også. Men jeg skal bare sige, det er bare for at sige lidt om det her med, at jeg fortvivler ikke. Og jeg står ikke absolut og stamper i gulvet for, at Gud skal få gjort alting på én gang. Men Gud gør nogle ting, når vi beder, og får vi ikke det hele gjort, så beder vi bare en gang mere. Så enkelt er det faktisk. Så vi kan faktisk bare regne med, at Gud, han er den, som formår. Han formår at gøre tingene godt. Og jeg vil næsten sige til dig også, jamen hvorfor ikke tage imod det her? Hvorfor ikke tage imod Guds kraft til helbredelse akkurat nu? Du, som sidder med en sygdom akkurat nu, jeg tror faktisk, der er en, som ved, at han har ondt i ryggen, nede i den nederste del af ryggen, og netop fordi dine hofter er forskudt. Og hvorfor ikke tage imod lægedom nu? Tag din egen hånd nu og læg den på din ryg, og så lad mig bede for dig nu. Far, i Jesu navn, så kommer jeg nu til dig, og i Jesu Kristi af Nazarets navn, så virker din helbredende kraft nu på denne person nu. Og i Jesu navn, så taler jeg til dig, ryg, ret dig ud nu, hofter, ret dig ud, og vær helbredt nu i Jesu Kristi navn. Amen. Ja, så Gud, han gør gode ting, og han gør gode ting også for dig i dit liv. Så faktisk det, som jeg synes kunne være det allerbedste for dig, det var egentlig at også opleve at få Jesus indvendig. Det er nemlig sådan, at hvis vi først har helbrederen inde i os, så er det faktisk enklere at blive helbredt. Bibelen siger jo sådan, det var faktisk ikke meningen, at vi først skulle til at kalde noget ned fra himlen af, eller noget kraft op fra jorden af. Nej, hans, den levende Guds kraft, skulle bo ved troen i vores hjerter. Så Jesus bor ved troen i vores hjerter, når bare vi lukker ham ind. Og det er faktisk lige så enkelt og lige så bogstaveligt som en 6-årig søndagsskoledreng, han har fået fat i, at Jesus skulle bo ved troen i hans hjerte. Og da han så har været på sommerferie og kom tilbage til min mor, som var søndagsskolelærerinde, så siger han, Jesus, han har hoppet ud af mit hjerte.
Og nu var det altså nok måske ikke så slemt, men han har ikke rigtig kunnet følge de her daglige bønner op, når han nu har været på ferie. Så i hvert fald så bag min mor for ham igen, at Jesus måtte komme ind i hans hjerte. Og pludselig så siger han, så nu er han der igen. Og det er egentlig den der fred fra Gud, som også Bibelen taler om, at vi kan få del i. Altså en fred fra Gud, en fred, som overgår al forstand, og som for øvrigt også kan bevare både vores hjerte og vores tanker i Kristus Jesus. Så jeg synes, du skulle tage og lukke dit hjerte op akkurat nu, og så sige, Jesus, kom ind i mit hjerte. En gang så drev vi sådan en kaffebar, hvor vi sådan inviterede folk ind på en kop kaffe, og så sagde vi så og talte med dem om Jesus samtidig. Og så var der en sådan, han var en lille smule indfoldig måske, men vi sagde til ham, det der med at tage imod Jesus, det er faktisk akkurat på samme måde, som vi nu inviterer dig ind her. På samme måde, så kan du invitere Jesus ind i dit hjerte. Og det kunne han ligesom forstå det der, så sagde han ud i den her bøn, så sagde han, Jesus, kom ind i mit hjerte og få en kop kaffe. For det er jo det, vi har sagt til ham ude på gaden, kom ind i kaffebaren og få en kop kaffe. Men i hvert fald, en ting er sikkert, det er, at miraklet skete i hans liv. Han tog imod Jesus som sin frelser. Den samme mand, han blev faktisk også helbredt. Han var faktisk i den situation, han havde benlængder, der var 4 cm forskel, og han er akkurat været sådan ved ortopædisk skomand, og få de her sko lavet til, sådan de passede til hans skæve ryg. Og så bag vi for ham, og benet voksede ud, så han måtte i gang med skoen igen og få hælen fjernet, sådan at han kunne komme til at gå lige. Men i hvert fald, han fik Jesus ind i sit hjerte. Om Jesus fik en kop kaffe eller ej, det ved jeg ikke, men i hvert fald, så kom den der fred ind i hans hjerte. Og den synes jeg også, at du skulle have fat i. Så derfor er det vigtigt at lukke den fred ind i hjertet. Du kan sige det sådan ganske enkelt til Jesus. De fleste siger jo sådan, jamen jeg forstår jo ikke at bede. Nej, det skal du heller ikke forstå sådan set, fordi at, det er ikke så kompliceret egentlig, så det kan forstås. Men det er bare at gør det. Åbn op dit hjerte for Jesus. Og så eventuelt en ting, som også er vældig nyttigt, som faktisk er helt afgørende, det er, at du ser nødvendigheden af at komme til Jesus, for igen at blive forenet med Gud. For ofte så er der nogen, der siger, jamen, jeg er for ussel, jeg er for dårlig, jeg er for slem, jeg er for syndig til at komme til Gud. Jeg kan ikke komme til Gud. Men så er det faktisk en helt rigtig situation, fordi Jesus han tilgiver jo synder. Han tilgiver jo vores synder, og så renser han os fra al uretfærdighed. Og på den måde, så er det jo, at vi kan få begyndt dette helt nye liv ved troen på Jesus Kristus. Så jeg vil faktisk slutte med at gratulerer dig, fordi at du har fået et nyt liv i Jesus Kristus. Og jeg vil bare anbefale dig at følge med på TV, og har du lyst til at tage kontakt, så kommer både navn og adresse og telefonnummer og e-mailadresse og hjemmesider, og jeg ved ikke, hvad det er, der kommer nu her om et øjeblik, så følg bare med lidt endnu, så er du velkommen til at tage kontakt, hvis du har flere spørgsmål. Tak for nu, og på gensyn. Så at hans evangelium skulle forkynnes over hele verden, før han ville komme igen. Erling Ilse Nilsen gjør sin del for å evangelisere verden. Med evangeliske mirakelkampanjer utover hele India samt Pakistan, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Burma, Filippinerne, Kina, Dubai og Kuwait. Samt sender ut evangeliet over TV på skandinavisk og engelsk.
Han trenger din hjelp til å evangelisere verden med kampanjer og TV. Din engangsgave eller regelmessige givertjeneste kan ha avgjørende betydning for å få forkynt evangeliet. Hvis du ikke allerede er en partner, start i dag. Send inn din gave til Erling Ilse Nilsens evangeliske tjeneste. We shall overcome, we shall overcome.